hvor vi præsenterer den grønne time. Nu kan du overalt på de lokale beværtninger løbe ind i de grønne postkasser. Snup et grønt postkort, skriv en hilsen, fut kortet i kassen. Vi får alle kortene, og hvis vi trækker dit kort, får du en grøn Voice t-shirt, og vi giver en grøn omgang til hele huset. Den grønne time gør livet lidt grønnere. 2, 4.